folkens. Hej. Nu skal vi spille noget Call of Duty, og ja, vi har ingen bukser på, fordi vi har været ude i isen. Der er nemlig is ved os, ude på sådan en mark. Det er pisse sjovt. Var det så noget, du på mig, Stine, bor ikke sammen? Jeg tror, jeg meget godt, de ved. Ja, så længe de har set os. Især hvis der er nogen fra vores klasse, der ser det her, så kommer de sgu da i hvert fald nok til at vide, at vi ikke bor sammen. Okay, zombies. Jeg klikker ikke. Ja, ja. Det er så ondt, hvis jeg bare klikker dobbelt. Det er det. Ej, lad være. Jeg ved ikke, hvad den betyder. Vand med at søge på den på internettet, indtil jeg bliver større. Jeg lader faktisk en skærm ud. Jeg griner bare. Skip! Ej, lad være. Jeg er runde 1. Åh, nej, på. I take here. It's like deja vu all over again. Der er en. Nå shit, jeg har tit med mig. Jeg kigger mere nede ved dig. Ja, jeg kan lide det. Zombie. Hallo! Der er mange zombier her i sammen. Eller er der 3? Vi kan da gå videre. Skal vi kigge udenfor? Nej, jeg synes bare, vi skal beskytte. Jeg synes, vi skal købe os ovenpå. Det gør du. Ja, den første. Men Ja. Hvad nu? Jeg skulle sige, hvad nu hvis random box er her? Så kan jeg også lige købe den her stil. nej, det synes jeg ikke. Vi kan se, at købe os Yo, videre. zombie, wanna try out my new gun? Jeg lavede kun headshot der. Du får i hvert fald flest headshots. Ja, fordi jeg kan bare stå sådan. Der er mange. Jeg tager den. Nej, If I don't find jeg skal ammo, nok tage zombien. I'll kill them with my Stine, breath. jeg skal nok tage zombien. Why is no one Hvis killing jeg tager nu, så får jeg aldrig me? råd nok til at lige få den. Jeg tager den. Ja, jeg gjorde bare sådan, at du var slidt på den. Den sidste sted. Jeg kan ikke lide at se den sidste Time to sted. die now, zombies! Ej, pis, mand. Jeg kan lige til hvad det er. Fordi det er sådan lidt indtil jeg ikke op til. Nu er man meget sover. Men det er næsten bare at høre og sige hjerte. Eller ikke i hvert fald. Svinesekremt. Hvad fanden sker der egentlig, hvis? Okay, ammo, det koster 500. Upgrade, det koster 4.500. Ja, okay, jeg er i hvert fald snart. Hey, zombie, what time you got there? Oh, sorry. Så nu har jeg lige købt ammo. Det er egentlig ret godt at gøre lige. Det skulle du ikke tage! Det var heller ikke meningen, at jeg bare sådan en knife. I have made Yes. nests of Fuck yeah! 1945. Fuck yeah! Det er også plaster. Der er alligevel ikke nogen brug for bukser. Beskyt. Ja, fuck det, vi lægger. You see what happened to me? There were thousands. Hvorfor skal jeg... Jeg tager den. Knife. You see what happens when you touch Nikolai? Let's go. Okay, der er nu bare så hurtigt tør for armen. Og nu er lige købt der. Jeg tror faktisk aldrig, vi får købt os videre. Hvorfor må jeg sådan noget? Så er du slet ikke kedelig, faktisk.
Sådan er det sgu bare. Jeg tager lige en tip som stikner. Ja. Så er der. Der kommer den. Jeg kommer med en pistol. Nikolai can still fight! What? I'm a spy! Fuck! Jeg fik den et headshot. Og 2! Og min baller er sådan. Jeg siger det bare, men vi er lort til det her spil. Så Gonna have to get the power on. It's like deja vu all over again. Sorry, hvis jeg ikke kan være, men jeg sidder lige og laver chips. jeg har faktisk en pisse god dag til musik. Så det her, det er Og nok hvis det. du ser det her om natten, så er det perfekt. Jeg har en pisse god dag til den her video. Hvis du ser det her om natten, så er det perfekt. Eller til lige nu, i hvert fald. Når vi slutter den her video, så skal jeg faktisk lige hætte og drikke om lidt. Eller sådan noget. Steven, du tager bare det kills. Du gider snart ikke mere. Se, du har taget kills med. Det gider jeg ikke mere. Jeg tager det op. Jeg skal have de sidste zombier. Jeg er hernede. Okay, det er den aller sidste. Jeg headshotter den. Kom nu med kaffe og kage. Jeg er så bange. Ostemad, du har været min bedste ven. Headshot! Jeg har en god dag. Du køber hele vejen udenfor, og jeg køber hele vejen udenfor. Okay, vi køber sammen ellers. Ellers så er jeg alt for stort. Hvis vi bare bliver i det der rum, så er det bare godt. Getting low on ammunition! Hvis I kun er 2 knife, de her zombier. Så det bliver faktisk pisse sjovt. Jeg har kun et skud tilbage. Low ammo. Så skal vi Big lige... club ammo. Fuck it. Why am I always Marco, needing back more to ammo? Low ammo. Altså, jeg er nok været noget op i de her knife for Stine. Jeg har været her. Du var smider! I'm out of ammo! Steven, This is just blink instead. Jeg kommer Get lige og from hjælper. someone. Han går efter mig, det er ikke fair! Det er ikke fair! Det er fucking fangeleje, mand. Max ammo, nu er du... Oh, for fuck's sake! Det er dobbeltslag, mand. Det er ikke fair. Jeg tager den sidste. Det er en kraft, du lærte. Lad nu stille. Det ser sjovt ud. Hej, folk de skulle altså bare se noget på din skærm. Yay! Hvor underligt. Jeg har aldrig udseende på Steams skærm, hvis jeg så det. Du må godt bruge tilbage at se det. Vi har ikke noget imod, hvis vi skulle med selv med det, der siger. Yay! Jeg tager den! Jeg tager den! Fucking skud, hva'? Jeg kan lide at bare stå sådan med mig. Ja, men hvad er det? Nej! Fuck! Nej! Hvor er du thrown back fra? Fuck! Stop and send you all! Fuck! Og den her gang, så bliver videoen meget længere. Den bliver indtil vi får en fucking længe.
siger altid, hvis du altid så det på min skærm. Ja, du tager der og der hen med den anden side. Ovenpå det så jeg. Oh my god, den fliser virkelig den bræden af. Og så var den egentlig skid revet af. For min pat skal være glat, for vi skal ind og tage ind. Jeg kan ikke synge det. Og vi er allerede kommet ud ovenpå. Boom. Næste gang så tager jeg den sidste stige. Du giver den bare den sidste F1 knife. Og så er der 3 af dem. Så er vi begge til for penge. Jeg vil lige vide, at du kan få den. Der er nogen. Du har allerede 1000 kroner! Du kan bare slide, for du fik penge. Jamen, jeg skal få flere 7.000 mere. Og 700 mere. Du skal nok lige... Så, lige hold op! Hvor kom den fra? Kom bagfra. Kom derovre fra. Fuck den, du optager ham. Gider du tage den her? Gonna need some juice soon. Det er ikke fair! Hvorfor det er en knife for mig? Jeg har ikke noget arm. Hey, player! Drop the chips and get me some ammo! Tak! Det var så let. It is happy hour! Ikke tak. Fucking let. Ej, hvor fanden tog vi Levi ekstra is coming til? for you! Det er ikke ret dumt også. Ja. Far! Fuck det. Men jeg kan komme ud. Jeg går over på at tage. Gider du den her? Jeg sagde, at det var så videre. Nej, Shoot him up! du får videre. Another dark alley. I know this well. Den er ovenpå. Og så er vi ikke ude for at vælge skidt. Men nu får vi flere problemer med sammenhæng. Ja, det er ikke hvad der er. Bare ikke så, der er faktisk været problemer med sammenhæng. Ej, bagfra! Ja, fucking spice. Jeg kan desværre gøre, hvad jeg er oppe. Au! Ej, nej, jeg er forvirret. Hvis! Pis, jeg har noget armor. Kom, jeg beder han til mig. Kom her. Så! Tak! Nu skal jeg lige redde op. Salute! Godt, du dør. How do you say Det var fandme thank godt, you du in tog det, English? Steven. Ellers havde du... Jeg bastede. Jeg havde penge til at købe os videre ovenpå. Okay. Men nu skal du bare ikke ovenpå sidste gang. Hvis den ikke er ovenpå, så Jeg flytter flatter. altså også lige den her. Nej. Bare Ain't gonna know what hit him. holy shit! See you Bye, back bye. now. But you were looking for. Fuck you. Kom med der. Kom så her nu. Her nu. Nej, Steven, nej. Ja. Skynd dig nu. Oh my god, Steven. Jamen, jeg var på vej. Ja, så skal jeg bare overgive mig. Jo, det gør jeg. Nej, det er godt. Fuck ja. Jeg er helt på vej til det. Ja, fuck det. Don't picking on me. Jeg står. Jeg ved i hvert fald, den er dernede. Ikke? Men det kan også være et andet sted, hvor vi kan komme udenfor. Men det sted er garanteret ikke. Fuck det. Måske. Jeg tror ikke, det er det sted, hvor jeg lige går til. Måske. Okay, vi køber også kun nogen på. Og så bagefter. Og så køber vi sådan noget det der sted der. Det eneste sted, vi kan være sikre på. I think we need to do something about the Come power. on, bitch, kom. Jeg tager hernede ovenpå, så tager du derhen og derhen. Ved jeg godt. Jeg tager først ovenpå. Somehow I have to Ja, pay. Det kommer nogen Nej, her. lad være med sådan. nu. Bare nu er
lige om vi tager, fordi at jeg kan ikke prøve det. Ej, men jeg spiller ikke skud. Det skal kun have et knife til at starte. Jeg kan give det første runde. Han er ikke, og han er nødt til at runde ind. Det har jeg fortalt dig. Og det var, at de skulle have endelig nice. Han har gået givet dem 37. Men han er fandme ikke engang tæt på. Så jeg der ser med derude, det jeg skal blive så mærkeligt. Jeg giver dem kun 2 skud, så når de kommer hen til mig. Nej. Yep. Hvad skal være den? Er det mit hul? Ej, det kommer altså også at være i mig. Au, fuck! Nej. Hvad skal man mig? Skynd dig. Skynd dig! Jeg kan se den. Lucky bone-sucking maggot horse. They're really gonna pay now. Au, fuck! Jeg kan godt lide, at man får armer, når man ligger ned. Det vil ikke være særlig klogt, at ligge ned nu. Jeg har allerede penge til at købe os videre. Det er det. Men først vil jeg lige have råd. Gitte, du køber os videre. Du har frit penge. Det har du. Det ved jeg godt, men det var bare fordi, jeg var rifle. Jeg glæder mig fandme til, at vi har plads til flere. Vi køber os ovenpå. Det er eneste sted, vi er sikre på, at det kan være. Det gør sådan der. Rapid fire Vent. sweetness. Jeg går. Please og stille. Er den anden? Tror jeg. Ja, nej, den er ikke. Så er den det sted, som jeg foreslog. Og Stine, nej, det gør du ikke. Og kan vi den sted. Ja, der er All right, I'll get up on Fuck den. Fuck, man, jeg skal bare hjælpe op og skyde. What? Is break time over now? Der kommer en til, jeg skal lade. Nej. Nej. Fuck det. Jeg er 1000. Jeg skal Det er mig. ikke være... pis, jeg har snart flere penge. Kom lige op. Lige dollar. Jeg skal ind og købe flere skud. Jeg kan lige ikke købe nogen kunst. Men det kunne jeg kan nok spille det. Det skal jeg ikke. Hey, Satan's minions! Ej, hvor er det? Og mig? Der. Køb det der våben. Men det er pissegodt. Jeg har lige købt skud til. Come, baby, we're doing 59, eh? Jeg kan lide den der stemme der. Hvor er det en ko, der bliver voldsomt. Næste gang vi dør, så køber vi kun en. Og så er jeg 100% på, at jeg stiller mig her, Stine. Hvorfor? Oh, lucky. Hest, nej! Revenge! Jeg er over det. You see what happened to me? Fuck det, jeg er over det. Yes! Men man siger, I næste døde det. Det er godt. Fordi nu kan vi købe det sted her, hvor jeg ved kisten er. Eller vi er ret sikre på det. Jeg snikker der så og genstarter den. Hele lort. Og jeg har fået en bue, kunne jeg så vise den. Whee!
så prøv at komme og mærke. Nej tak, had. Jeg tager det samme I sted. think Du we tager need det to do samme. something about the power. Det er en skid. Selvfølgelig. Kun en lille en. Der er en til det, William. Can't hear the cock fart. Jeg slog kun en lille en. Kun din lille. Kun fordi du er jysk. Vi fed. Tager du sted? Pas. Nope. Den ligger så godt i. Drop du min anden. Det er jo Ellers så er det bare den, der er så pisse langt, som jeg kan komme ind. Nice. Okay, kom, vi køber os videre. Nå, for jeg har ikke fået noget penge. Det er jeg. Fuck har du brugt den penge på? Hvad? Fuck har du brugt den på? Altså, den penge. Ingenting. Jeg har bare ikke fået nok. Nu må vi tage alle steder. Jeg siger altså også bare lige, at vi skal gøre det. The punching! I have issue. I Satan's minions! Godt, Just Mads. what the doctor ordered. Har du taget min kills? Ja, du har. Kom nu, vi kan købe sådan. For fanden, Steven. Hvorfor tog du min kills? Jeg sagde, det var lige meget, hvor det var, vi var. Ja, men jeg skal ikke bygge Steven. Ej, nu hader jeg. Skal du købe os videre? Det har jeg gjort. Det er godt, jeg kan købe os videre. Men nu kan bare lige rigtig. Okay, kom. Nice. Man up, zombies! It's time to die! Nu så spiller zombie. Kom så, go. Jeg ved godt, hvor den kan være nu. Den er ikke der. Så kan den være her. Hvor fanden er den, den kan stå? Når det her den kan stå, og så er den der ikke. Helvede, det er der. Der er ikke noget. Stine, vi dør. Jeg synes egentlig bare, hvis vi genstarte alle. Synes du også det? Okay, zombie her. Stop and send you all! Ja, der kommer zombie nedefra nu. Is it just me or am I alone here? Den er nedefra. Værsgo, jeg kaster en granat. Not a chance, bone maggots! Det eneste, vi kan, for der kommer en gang. Det er egentlig bare nødt til at tage granater. Der er masser af steder, vi kan købe os hen. Der er kisten. Hvor kan du også hen? Yes! Er kisten der? Ja! Nå, nu ved vi da, hvor kisten er. Fuck, jeg er god til at gætte, jo. Nej, du er ikke. Åh, Ej, det er faktisk lige her, vi skal hen. Ej, Steven, det er her, der kommer sådan nogle pissesyge zombier. Jeg køber kisten først. Jeg tager de sidste zombier, Steven. mener du, der kommer syg som vi her? Her kommer der flere zombier, som der er bedre. Eller som der er lidt sværere. Så den kan vi ikke nej. Jo, vi kan godt nøjes, men de kravler. Og der kommer sådan en gas ud af dem, ligesom en smukker på det for det. Og det gas, det kan man godt miste liv af. Kom nu i zombier. Jeg tager zombien. Der. Det er det sidste, vi har. Nej, det er det ikke engang. Fuck, hvor mange, mand. To keep this up, I'm gonna run Ja, out of jeg vil zombies! lige. Greb du bare det sidste. Bare giv den et knife.
Okay, der kommer åbenbart en. Return power. Skal det? Nej, ikke kan du kende. Hvad gør det? De åbner det der, så faktisk hver gang begynder at komme der flere zombier. Hvad fik du? Fik den her. Er det postkarton? Det er i hvert fald godt. Det er så godt, det kan. Det er godt, ja. Get some more rounds. Jeg spiller bare lige min Need some sidste. more ammo. Har du noget ammo til en så lige trekant? Du har godt ammo. Jeg har meget. Come on, man! Hvor helvede er det sidste? Okay, tag den. Double points. Ej, det er den. Vodka for everybody. Fuck, man, den er fandme dyr. Hey, player, drop the chips and get Det me er some det, der er særlig ammo. godt stil. Jeg tror faktisk, det er her, Er du hvad? der begynder at blive svært sammen her. Fordi nu er vi jo et sted. Jo, du har Zombier, de kan komme mange steder nu. I can do the death dance, Hvorfor skal baby. vi sammen? Så kom hen til mig. Nej, det skal bare ikke nu, det skal bare ikke nu. You're dead now, but you were dead before. Ah, fuck you. Fordi at jeg kan lide min ven, der siger bare, fuck you. Hold dig tæt på mig, for jeg har det her syge våben. Det der gode våben. Alle våben. Nej, Stine på lands, kom her. Hvad er det for dem? Holy shit! Lift it up and still fight. Holy! How do you say This way. thank you in Indian? Jeg købte boksen, Stine, I'm out of juice. okay, jeg fik en pay. Die, demon hell pigs. Jeg ved ikke, du ved, hvor meget det er. Oh You see what shit! happened to me? There were thousands. Steven, køb random bots. Please, du er godt, bliver godt. Du fik Thundergun! Tag den! Such pride. Det er such den bedste gun i spillet! Åh! Steven, prøv at skyde med den! Prøv at se! Det er pissegod! Men den har heller ikke sendt nogen skud. Nej, den er stadig fucking god! Hvis jeg var Wagon, så er det bare Steven! Hvad? Du stjal min kills! Det er det, jeg hader ved Thundergun og dig! Du stjæler! Kills gør du. Crush under the might of the Red Army. Det er det, der er så klamt ved Thundergun. Man fucking stjæler kills. Okay, Steven, bare gå rundt og plukke. Der er lige hurtigt noget med Thundergun, I skal gøre. I skal ikke bare få Thundergun skud på ét skud. Oh my god. You know how to say owned in Russian? Owned. Man ligger sgu da ikke. Lad være nu. What? I was only taking a nap. Steven, bare pluk den. Jeg køber lige random. Jeg køber lige fandme. Crush under the might of the Red Army. Jeg skal få et kill med. Can't wait to see Fuck what I it. can do with this. Fik jeg også sidste. If I don't find Steven, det er ikke så godt ammo, I'll ved kill Steven. them with Du my er brain. pisse heldig, Steven, at du lige har fået Thundergun. Har du flere skud til den? Ja, Okay, gem dem. Gem den. Bare gem skuden. det vil jeg gøre. Fordi der kommer nemlig sådan nogle zombier, der kravler. Nej, den skal kunne Thundergun skud Hey, på det. where's all the ammo at? Kom, knife dem, og så kan han kigge kisten. Knife den igen. Steven, du har ikke nok penge? So you're dead now, but you were Bobby, dead before. Ah, fuck you. Der kommer Og det der er sjovt, at det bare sådan siger, fuck you. Steven, der kommer en til, men der kommer en til. Nak det, nak Der, det. derhen, ved døren. Derhen ved døren! Ja, det Ikke brug Thundergun skud, ikke Thundergun. det bliver hun nødt til. Nu får han ingen penge. Nu kommer der helvede ud. Hvis det gør det, så er det fandme træls. Blood, break Så that kan jeg bare door bruge now. min fundet. Thundergun. Ikke gør det der, ikke tryk. Træk. Det.
kravle som vi er sådan der pisse træls. Ja, fuck you. Steven, hvis du tager det her vindue, der kommer der, så tager jeg herover. Dør. With the door. Open the door. Du må gerne få frontergangsrunder, de er mange. I am Freddy! Jeg ved ikke, om det er sådan, man skal lyde. Eller han lyder. Now lost the touch. Lort! Jeg fik granatkaster! Au! Nasty squad. Gider til granatkaster. Fucking dårligt. Kaboom! Eat that Hey, dead Cap. flesh monkeys. Cap! Du kan købe kisten. Nej, lad mig bytte ned. Tag din anden håndpistol. Tag den anden håndpistol. Tag den anden håndpistol. Tag den! Come by. Sådan. Share with me Ja, your det er et ret godt håndbold. your Ja, det er junk. faktisk ret Cap, køb kisten. Cap, køb kisten. Ja, du skal ikke trykke trekant, når du kommer derovre. Nej, man skal aldrig trykke trekant i næste uge. LG, yes. Nul. Den der. Bare. Man down. Nej! Man Det er down. sådan går, når man tager for lang tid. Hold nu kæft! Jeg kan ikke vælge! Skynd dig, få mig op, Steven. Skynd dig. Будем здоровы. Let's Fuck stay dig, healthy. Thor. Du distraherede mig. Nu fik jeg den fucking... Nej, det er for lang tid. Nu kommer der helvede. Kold. Ja. Nu bruger du den her... Det er syvende runde, ja. Nu er du frontergun. Ja, nu må du godt blive fundet. Splat. Måske vil bare lade være med at bruge den hele tiden. Men fuck, du er heldig, Stig. At du fik fundet den. Det er fordi, ja. Put in my mouth. Ja, selvfølgelig. Die, you filthy dogs. Fucking hunde. Feeling like Jeg havde Lad mig... Reload alle dine guns. Nej, ikke nu. Jeg havde hunde, der er... Ikke nu, det kommer. Nej, den er vel ikke you ned. spawn. Ja, og så er jeg... Okay, lad mig gå ind i den. Stå stille. Stå helt stille. Okay. All right, Stå helt stille. all Stå right, stille. get Stille. up already. Reload alle dine guns. Reload. Reload Tag din frontergun også. Den har Den vi. har du reload. Så nu har du også skud til den stil. More Please, shit må to godt, kill må with. godt. Ikke bytte ud med den der, Kasper. Smash 12. Spill their Det sagde du guts skulle all bytte ud over. med. Sorry. Lige meget, den er nok god nok. Bortset fra den der, den anden, det var faktisk en af de gode. Ja. Smash 12. Jeg var fuldstændig i de der minigames, du spillede. Kasper, I Call of Duty med Smash 12. Ja. Fuck, Smash 12, det var psyko. Hey. Vi har spillet på din computer, spillet Call of Duty. Og Ja. så spillede jeg sådan et spil, en bane. Det var sådan en slags legetøj. Rigtig bane. Der sker der mærkelige ting. Og så kommer der sådan Hvorfor? De bruger legetøj for verden. Og vi en underlig Og legetøj. Kat? Eller nej, og ikke Kat, han legetøj. skal købe kiste på andre penge. Og han er bare se, hvad det bliver. Og det bliver en fucking bamse. Fordi hvorfor ikke? Fordi han kan købe bamsen, han kan købe lortet igen. Han kan købe den gode kiste igen. Hvis han altså bare havde lyst. Jeg har råd til kisten 2 gange. Jeg har råd til kisten 2 gange. Kat, du kan købe kisten. Nightmare. Jeg har råd til kisten 2 gange. Og nu er bare kisten væk. Det skal jeg godt nok. 2 sekunder. Folkes. Det er fordi, det er lidt lys her. Så vi har lige lyst til at få lidt lyse væk. Hvorfor kom kisten væk? Det er fordi jeg fik bamsen. Ja, det var lort, hvis man får den. Så nu skal I til at gå et helt andet sted. Okay, I må stadig ikke spille. Vi skal gå et andet sted. 2 sekunder, folkens. Steven, vi skal gå et andet sted hen, hvor vi tror, den kan være. Ikke godt? Men det var bare lige der var det så godt et sted. Ikke spil videre. Nej, folk er så meget undskyld, i stedet bliver noget lort. Men I må godt spole. I må godt spole i det der, fordi det er altså ret lort, det der. Nej, det er sgu da blevet pas godt. Ja. Ikke det der med pause. Der må I godt spole. I må godt spole med pausen. Nå ja, det er fordi, jeg har et tips.
så bliver en controller sådan. Hvis I vidste, så bliver en controller klam, hvis man har spist chips eller sådan noget. Og sådan, den bliver sådan lidt glat. Er I klar, folkens? Så begynder vi igen. Er du klar? Fucking nice. Okay, Steven. Lad os se, om jeg kan finde det der. Markisen. Hallo, Kasper? Nej, ja. Okay. Maybe I'm not blinking enough. Sådan, go. Kasper, gå et sted hen. Altså, I skal gå et sted hen, hvor I tror, kisten kunne være. Kan vi være den? Jeg er gået ned derhen. To chase me Det her det er en biograf, der. Jeg køber Juggernaut. Og et Juggernaut, det er noget, der gør sådan til, man kan... Den her, Reach for me. den gør sådan til, man har mere liv, og man... Ja. Og man skyder, og en skud, de giver en liv, hvis man skyder. Nej. Nu kommer der små kravlende dinoer. Nu skal vi virkelig på. Steven, der kommer små kravlende dinoer. Nu skal du løbe rundt omkring, Steven. Bare lidt rundt over alt. Sammen med nogle zombier. Det her det er nok den længste runde, vi er nået til. I'll keep killing. Vi har allerede penge til. Du skal løbe rundt, Steven. Lidt rundt. Det er bare skyd. Nu går kravlen. Lad os skifte gift. Jeg tror, jeg vinder. Nej! Ej! Åh, Nej. Nå, runde 9. Runde 9. Lige rekord. Jeg tror, jeg skal til stop nu. Ja, vi vil bare gerne sige tak for, at I gad at se med i den her video. Fordi det var rigtig... Ja, tak for, at I gad at se med.